Uh -huh. Hej hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Der er forskel på, fra den gang, hvor jeg var dreng, på hvordan man fandt information i forhold til, hvordan man finder information i dag. Og den forskel, synes jeg faktisk lige, at vi sådan groft, i grove træk tager op her. Fordi jeg synes faktisk, det er lidt, det er lidt sjovt, at, at der er sket så meget på den tid, jeg har eksisteret. Og der er sket nok lige så meget i forhold til, til andre fag, såsom bundemanden for eksempel, fra at trække med heste til at køre rundt med store majtærsker og traktorer, der fylder hele vejen. På samme måde har vi det nok også med den måde, vi finder information på. Fordi blev jeg spurgt om øh, et eller andet op i skolen, hvis der var noget, jeg skulle finde ud af, så kom jeg hjem, så gik jeg hen, og så trak jeg lademands leksikon frem. Og hvad er det? Det var øh, simpelthen et, det var en stak bøger fra A til Z, som rummede al form for information, generel information Og så kunne man så sige, jamen, hvad skal jeg bruge? Jeg skal bruge øh, øh, en motor. Så går man hen under M, og så trækker man bogen ud om M, og så skulle man så derefter slå op på siden omkring motor. Det kunne måske fylde en, to sider, fordi der skulle være så meget information som overhovedet muligt. Det er ikke ligesom i dag, når vi bare går ind og trykker på Google. Det er jo den måde, vi efterhånden får lukket rigtig mange, diskussioner og samtale emner ned på i dag. Hvis man sidder der midt i en god diskussion, så er der en, der siger, ved du hvad, det har jeg svaret på lige her, og så sidder personen jo ellers trykker ind på sin lille enhed der, og så siger den, ja, øh, det er forkert det, du siger, det er rigtigt det, du siger, og så vil jeg lige tilføje bla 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 bla. Så nem og tilgængelig var informationen bare ikke dengang. Det, det var den bare ikke. PC'en kom dengang, da jeg var... Ja, den har nok været der i... i som, som en meget, meget stor maskine. Men fra dengang, da jeg blev født i 1981, og så til, at den begyndte at komme i husene i slutningen... Af, jeg tror, det var slutningen af 80'erne. Og så ind i 90'erne, hvor jeg fik min egen første Pentium 100 der. <laughs> Eller var det 100, 160 hertz? det kan jeg ikke engang huske. Men... Det, det, var, det var før Doom kom ind, det var før, øh, øh, hvad hedder de? det, er Quake, det var før, ja, nu skal vi se, hvad har vi, vi har Doom og vi har, Doom spillede jo meget, og det var dengang, da, da den ikke kunne kigge op og ikke kunne kigge ned eller noget som helst, den kunne kun dreje sådan her, og så kunne den gå lige frem, og så kunne den have skyde, og så var det, ja, det. <laughs> øh, og Wolfenstein Return to the castle den aller, aller første Wolfenstein, der nogensinde eksisterede. Det var dengang, da vi fik PC på skolen. Jamen, altså, det lyder fuldstændig vanvittigt, at vi har haft, og det ved jeg godt for mange af jer i dag, at, at, det virker underligt, at man har kunnet leve uden PC og uden tablet, uden telefoner, uden smartphones, uden noget som helst overhovedet. Af den slags teknologi, som vi har i dag, dengang var, der, var det ikke engang en fladskærm eksisterede, ikke? <laughs> Der var ikke noget, der var så tyndt her. Hvis du skulle have et tv, jamen, så, var det, så, var det, måske noget i den duer her. Så havde du, lad os sige, 15 tommer tv. Og, så, og det er ikke bredden på dit de tv, det er dybden på dit de tv. Det her det er et fladskærm i dag, ikke? Så kan du godt se, der, der er jo sket en masse. Det her er et billedrør, som eksisterede derinde i. Det var, det var bare lige mig, der ville snakke lidt om øh, gamle dage, og hvorfor. Jamen det ved jeg ikke. Jeg synes, jeg synes jo, det er sjovt, fordi vi tænker ikke over det. Vi tager det ikke ikke taknemmelig. Vi er ikke nemlig for det, føler jeg ikke egentlig ikke. Uh, ungdommen i dag har ikke helt begrebet af, hvordan man fandt information i gamle tid. Uh, de går jo straks bare ind og googler ting, og så har de svaret. Fik du en opgave for op i skolen, så var der ikke noget med, at du bare lige kunne hoppe op i datalokalet og så lige uh, google hele skidtet. Der skulle du ned på biblioteket og hente en bog omkring det her, eventuelt spørge bibliotekaren, har du en bog om det her emne? Og så var, bibli -bibliotekaren, så var bibliotekaren jo lige pludselig også nyttig fordi hvad de ikke vidste af information, uh, det, var faktisk, det var faktisk lidt uhyggeligt. Hvis der var noget, de ikke vidste, så kunne de i hvert fald skaffe det. Og hvis de ikke havde bogen, så gik der ikke længe, så havde de den nok. Ja, um, yeah. jeg, synes, jeg synes jo, det er fantastisk, fordi i dag, PC bærer bare, informationen er bare så tilgængelig. Jeg vil bare dele det med jer, og så sige, at vi må ikke glemme, hvor vi kom fra, hvor vi har været. Og så synes jeg, vi skal være enormt taknemmelige for den informations tilgængelighed, rigdom skille, vi er beæret med, som bare ligger i vores lomme. Som du måske oven købet vælger at se den her øh, lille video på. Yeah. Ja. Jeg har, jeg, har, øh, jeg, jeg, jeg har ikke et lexikon. Min far havde et lexikon, og jeg tror nok, det havnede op nede i kælderen, hvor han på et tidspunkt fik... Øh, oversvømmelser eller sådan noget. Der kom i hvert fald vandskade, og det skabte mug. Det gjorde så, at bøgerne faktisk måske den nok gik hen og gik i stykker. For ellers så var han meget, meget glad for det leksikon, og det kostede ham formue og få, det, få hele, få hele samlingen samlet. Der var, var der 28 bind eller sådan noget. Der var masser af information i. Og selvfølgelig så kunne den ikke opdateres ligesom i dag, hvor du bare går ind, og så kan du få det nyeste nye. Øh, dengang der, skulle du så... man kunne ikke opdatere leksikonet, men du havde det. Så kunne du måske købe et nyt, <laughs> et nyt lexika, tror jeg, det faktisk hedder. Ja. Lexikon var et bind, og lexika var hele samlingen, tror, du, ja, tror jeg nok. Ja, nå. Øh, jeg var lige lidt nostalgisk der, og, og, og det skal der vist også få plads til, tænker jeg. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Oh, hold den flyvende.